Shout it out! Og så mødte vi hinanden under rosen. Det var allerede der, vi fandt hinanden. Det var faktisk første dag, hvor vi sad sammen og snakkede, og så er det ligesom holdt ved. Ja, det er bare holdt ved. Og det var bare fedt det der med at møde nogen, der havde den samme faglige interesse som en. Ja. Vi klikkede jo bare enormt godt fra starten af, fordi vi havde den samme humor og den samme tilgang til tingene, og fandt også ud af, at vi arbejdede rigtig godt sammen. Og kunne veksle lidt imellem det der sociale, men også det der faglige, som jo var det, der gjorde, vi mødtes til at starte med. Ja, det var sjovt. Det var altså, også mega sjovt. Når man har fælles humor, så er det nemmere. Ja. Vi ligesom har været gode til at spørge hinanden ind til at sige sådan helt konkret, når man, hvad er det egentlig, du gerne vil med den her opgave? Og snakke med hinanden både om det rent teoretiske, men også det procesmæssige i det. Ja. Hvor der var tryghed til, at man kunne være kritisk over for hinanden, altså på en positiv måde. Jeg tror, det er noget af det, vi også mødtes om. Det var i virkeligheden, at vi havde sådan det samme billede på, hvad ambitionen i vores uddannelse var. At det var noget, der handlede om at fordybe sig, det handlede om at blive rigtig dygtig inden for sit fag. Så skide være med, om karaktererne følger med. Men også bare det at mødes altså nede på Statsbiblioteket og sige, nu mødes vi og læser en formiddag. Eller på en anden café og drikker en kop kaffe samtidig med, at vi skal have læst den her tekst. Eller når vi har haft eksamen, og vi alle sammen havde haft individuelle eksamener, og vi så havde afleveret dem, så tager vi lige ned et eller andet sted og sidder og spiser bagefter, eller drikker en øl, eller... Ja, vi jo også kunne tage gravøl, hvis vi har haft en eksamen, det gik dårligt. Altså, så har vi også bare siddet og grinet. High-fivet over, at det var den dårligste karakter. Og så går vi videre sammen, ikke? Altså, og det er jo netop også det, at det har været sammenholdet i det, og den der fælles forståelse for, at det også nogle gange er hårdt at læse, og det nogle gange kan være man skal ligesom igennem nogle ting, men så lang tid man ligesom står sammen om det, frem for ligesom at konkurrere hinanden ud af det. Vi er gruppen, vi er kernen, så vi holder sammen. Så bliver det læring i stedet for. Ja, nemlig. Så synes jeg, det andet, det har vi i hvert fald dyrket, synes jeg. Måske er det også hjulpet, at vi har været så forskellige, som vi har. Vi har jo kunnet sådan løfte hinanden, når den ene har været i et eller andet fag, der har været svært, eller et projekt, der måske ikke lige helt er gået, som det skulle. Det er det, jeg husker. Det er det, jeg har, det er det, jeg har med mig. Fordi det både var fagligt og socialt, men altså det sociale klart, det er jo løbet videre. Mm-hmm. Det gør det faglige også på en anden måde. Og det har jo også været super fedt at se så mange veje, det kunne føre hen det der studie, altså at inspirere hinanden på den måde, og sige, når du kender, du er mere over i noget visuel kultur, og jeg er måske mere over i noget film, og du er måske mere over i noget organisation, men at man alligevel kan inspirere og hjælpe hinanden. Vi er jo også en meget divers gruppe nu, fordi vi er endt i så mange forskellige jobs, og så mange forskellige brancher, og det har jo været i hvert fald for mig super inspirerende. At der har været så stor forskellighed også. Når vi så mødes, altså, så har vi vores medievidenskabelige faglighed, som vi vender tilbage til på en eller anden måde. Og jeg bliver holdt ved lige i det. Altså, jeg får vedligeholdt min faglighed, fordi jeg mødes med nogen, der også repræsenterer andre dele af den. Så jeg ikke bare nørder mig ned af mit spor. Studiegrupper handler ikke om præstation. Altså, det handler ikke om resultater, eller om, at man får den gode karakter sammen. Det handler om, at man har nogle war stories, som man ligesom kan fortælle om sammen med, hold kæft, hvor var det hårdt at sidde hele natten til det der projekt, der kan I huske ham der, vi har haft til det her fag, som havde nogle mærkelige sneaks på, eller hvad det nu var. Altså, og den referenceramme bærer vi jo med os altid. Og det har været det vigtigste for mig, det der sammenhold i det, mere end det har været et spørgsmål om præstation. Faktisk. Ja. Det er faktisk noget af det hårdeste, det var, at man stoppede med studiet. Sådan da det begyndte at æbbe ud, at man ikke så hinanden fagligt og socialt hele tiden. Ja, så var det nemt. Så nu skulle vi ligesom kun finde hinanden socialt, da vi ligesom havde fået hver vores job forskellige steder. Ja. Så snakkede vi stadigvæk om Bourdieu. Det blev vi. Hvem snakker ikke om Bourdieu? Nej. Ja.